Her skal vi se, hvordan man tegner en standardkurve ved brug af Excel. Jeg tager udgangspunkt i det eksempel, jeg har fået til at øve jer på. Her har jeg et datasæt, som består af en række koncentrationer af et stof i nogle prøver, og de absorbanser, som er blevet målt på prøverne. Jeg har også en ukendt prøve, som man har målt absorbansen på, men hvor man ikke kender koncentrationen. Jeg vil starte med at kopiere mine data over i Excel. Jeg markerer data og kopierer dem. Så går jeg over i mit regneark. Og her indsætter jeg de data, som jeg har kopieret. Sådan. Så går jeg nu op og vælger, at jeg gerne vil have et diagram tegnet over de data, der er markeret. Jeg vil gerne have et punktdiagram. Det hedder også nogle gange en XY. Et XY-diagram. Og jeg vil gerne have det uden linjer på. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne få nogle akser på mit diagram. Så derfor så vælger jeg et diagramlayout med nogle akser. Den kan jeg få her. Og min x-akse, det er koncentrationen. Og den har en enhed, millimol per liter. Min y-akse, den viser absorbans, som ikke har nogen enhed. Sådan. Og nu vil jeg så gerne have en ret linje, der går gennem punkterne så tæt som muligt. Så klikker jeg på et punkt og højreklikker, og så tilføjer jeg det, der hedder en tendenslinje. Den kan have forskellige matematiske sammenhænge. I det her tilfælde, der vil vi gerne have fat på den, der hedder en lineær sammenhæng. Jeg trykker OK. Nu vil jeg gerne vide, hvad den absorbans, jeg har målt på den ukendte prøve, kan oversættes til af koncentration. Det vil sige, at jeg vil sådan set gerne ind og aflæse her, den her absorbans, som vi har fundet, hvad for en koncentration svarer den til. Og hvis jeg lige går tilbage til opgaven, så kan jeg se, at den ukendte prøves absorbans var 0,789, det vil sige lige knap 0,8. Nu går jeg tilbage til Excel. Så kan jeg vælge enten at gå ind og aflæse lige omkring 0,8 og sige, aha, den må være godt og vel 3,6 hernede. Man kan også udskrive kurven og tegne på den for at få linjer, man kan bruge til at aflæse. Jeg kunne også vælge at gøre noget andet. Jeg kunne vælge at bruge forskriften for den tendenslinje, jeg har her. Nu går jeg ind og trykker på den for at markere den. Så højre klikker jeg, og så vælger jeg at formatere tendenslinjen. Her kan jeg under indstillinger vælge, at jeg gerne vil have den til at vise ligningen i diagrammet. Det vil sige, så får jeg en matematisk forskrift for den linje, der er tegnet. Jeg trykker OK, og så får jeg altså linjens ligning her. Den har den normale forskrift for en ret linje, y lig med ax plus b. Her er der så bare sat de to a'er og b'er ind. Det jeg så kunne gøre nu, det er at indsætte den absorbans, vi har aflæst, eller vi har fundet i forsøget, som jo er en y-værdi. Kunne jeg indsætte på y's plads, og så kan jeg isolere x og på den måde finde den præcise koncentration, altså x-værdi. Det er en mulighed, man også kan benytte.